Hej og velkommen til Kingtips. I dag der skal vi snakke om harpunopsætning med en monofilament line. Det du skal bruge for at skifte line, det er noget line, to af de her crimps her, som er de låse, der slutter line af. En crimp-tang. Man kan også godt bruge en flad-tang, dog er den her crimp-tang langt federe i det, at den har de her huller, så du risikerer ikke at klippe linen af inden i crimpen. Men lad os kigge på det engang. Så lad os starte med at få vores line frem her. Så har vi de to crimps og vores line. Så det første vi skal starte med, det er at vi tager vores spyd frem, hvor vi starter med at sætte det i endehullet her. Der er også nogle andre huller, men det kan komme en karambolage med linen der, så vi starter med at sætte det i endehullet. Vi tager vores line frem, tager vores crimp frem, sætter linen på her, grips, så tager vi spyd frem, fører den igennem hullet. Så laver man en lille loop og fører den tilbage i crimpen her. Så her der skal vi lige måle den lidt af. I det at den ikke må gå over sharkfinsen her, så kommer den lidt karambolage med. Så vi rykker den lige lidt tilbage af. På de fleste spyd, der vil vi opleve, at der er en flad side med en bue, der går en lille smule opad. Der plejer jeg i hvert fald selv at placere den deromkring, så kommer man ikke karambolage med hverken trickle-stemmer eller lineopsætning. Så på hullerne, der tager vi så den, der hedder 1-1,2. Sætter den der i. Og klemmer godt sammen. Så er den der, så er den crimpet. Så skal vi have vores harpun frem. Så det vi gør nu, det er at vi fører spydet igennem mosslen af harpunen. Fører den igennem. Sætter den ned i trickle-stemmen her. Til den siger klik. Sådan der. Så sidder spydet sådan set fast. Så nu skal vi lave lineføring her på. Og det er så sådan en åben mosle harpun, hvilket vil sige, at det er linen her, der holder spydet tæt på harpunen. Så vi fører den først under her og ned i hakket på modsatte side, så den sidder godt i spil. Så fører man linen tilbage på line-releasen her. Sådan der. Strammer linen til. Så hvis jeg lige vender harpunen sådan her gang, så kan jeg se, at vi bruger vores bungee her fra sidste harpunmontering. Og jeg måler man cirka af. Men jeg kan eventuelt også lige hive i bungee i gang, for at se, hvor meget stræk den har. Sådan der. Nu ved jeg, at den her bungee den er rimelig godt stræk, så det jeg vælger at gøre, det er at måle af til cirka der, hvor de to mødes. Så tager jeg min crimp-tang frem og klipper den af der. Det vi gør nu her, det er at vi tager vores crimp og vores line, sætter det sammen, laver et godt loop på. Sådan der. Gør det eventuelt en lille smule mindre. Sådan der. Så tager vi vores crimp-tang frem. Sådan der. Så tager vi vores bungee, åbner den op, boom, sætter vores loop på og lukker ned. Så fører vi en hak her ned på modsatte side. Sådan der. Så fører vi lige en stille og roligt tilbage ned
til vores lejemelis her. Sådan der. Og så kan man lige sætte det ned bag de to hakker her. Så at spydet er fri, så man lettere kan lade harpunen. Ja, vi fik så mål A herop til bungeen her, cirka hvor de to mødtes. Og så har jeg så lavet et loop her, hvilket vil sige, at den er lige blevet 2 cm kortere. Så der lige kom en lille smule stræk i bungeen her. Den er ikke strukket fuldstændig, men er lige strukket tilpas til at line, den ligger stramt og lækker. Og så den ikke falder af hernede ved lejemelisen. Så fik vi smidt noget line på vores harpun. Hvis I har nogle spørgsmål til det, så endelig smid en kommentar. Ellers så ses vi i vandet.